Fordi så længe du udvider masken, så vil numrene altid være unikke. Men du vil ikke have overblik over det. Nej. Så hvis du har jo regnet ud, at du har 4.000 adresser, så du har nok til hele opgaven. Så den er okay. Altså det er fordi, de skal jo... Hvad sker der, bitch? Subscribe! Overflow. Ja, subscribe. Hvad var det, jeg tænkte på, at jeg skulle lave et eller andet? What up? Hvad sker der, mand? Nogle subscribe til du. Det er det ikke, der har. Det er sgu da ikke endnu, altså. Klap af. Ja, nogle unge mennesker. Skal lige subscribe på, det er nogle meget sjove videoer. Det er sgu da for vildt. Altså, Rasmus, du skal nok komme igennem det shit, altså. Oh yeah. Lad os bare sige det, så du er ikke så tavsforkert, så er det fint. Ja, jeg blev lidt nøje der. Jeg ved ikke, hvorfor Kim lige pludselig har fået sådan en... Skal du ikke stå og snakke om Kim? Kim? Det er dig! Nej. Jeg kan godt lide Kim. Jeg kan også godt lide Kim. Rune. Kim Spotty. Paparazzi, paparazzi, la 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 la. Kom, Steffen er helt kulder i hovedet af. Ja, du ser, han ikke har fået... Nå ja, men også på Kim er 1 time 17. Hvor skal du få den, Mikkel? Så. Cut it. Take number 5352. Subscribe. Sig det. Hell no. Sig det. Subscribe. Sig det.